God aften. Hvordan starter man en nytårstal i en så urolig verden? Bliver det store for stort, og det små for småt? Eller er det netop i det små, vi nu skal finde det store? Når verden står i brand, så rykker vi sammen i Danmark. Og vi finder vores vej. Den her gang i front. Fordi vi ved, at meget er på spil. Og fordi vi nu ved, at vi ikke kan tage hverken friheden eller freden for givet. I år er 80-året for befrielsen. Europa er mere udfordret, end vi har været siden de 5 forbandede år. Og når Europa er presset, så er Danmark også. Det kan være svært at se med det blotte øje, for det meste går jo faktisk godt herhjemme. Arbejdsløsheden er lav, beskæftigelsen er høj, og i foråret gav vi det største løft til kommuner og regioner i 15 år, så der igen er flere penge til hverdagens velfærd. Med sundhedsreformen, der kommer der nu flere læger i de dele af Danmark, hvor der er mest brug for lægerne. Og med den grønne trepart, der har vi lovet hinanden, og især vores børn og vores børnebørn, at vi ikke længere vil tillade, at der svines så meget i vores fjorde, og at landbruget i fremtiden skal fylde mindre på den jord, der også i fremtiden skal kunne brødføde os. Vi bevæger os fremad, og er måske nærmest lykkelige, som TV2 de synger. Og dog, for alle problemer er jo ikke løst endnu. Inflationen er heldigvis igen lav, og med de seneste overenskomster, skattelettelser og lønløftet, vil mange af jer danskere nu få flere penge mellem hænderne. Man har du tænkt over, hvad der er sket nede i supermarkedet? En pakke smør kan koste mere end 30 kroner, hvis ikke den er på tilbud. Pakkerne med leverpostej og med ost er blevet mindre, uden at prisen er fulgt med ned. Og et halvt kilo oksekød, ja, det vejer nu 400 gram. Og det kan være svært at få pengene til at slå til, især for nogle af jer pensionister. Derfor er jeg også glad for, at folkepensionen nu stiger. For den enlige folkepensionist med op til 7.000 kroner i år. Og hvis du også modtager ældrechecken, kan du få en samlet stigning på næsten 13.000 kroner. Ja, vi bevæger os fremad i Danmark, men det er i en meget mere turbulent og farlig verden. En verden, hvor Europa risikerer at sakke bagud. Man siger sådan lidt populært, at USA innoverer, Kina kopierer, og EU, ja, vi regulerer. Det bliver vi nødt til at få lavet om. For vi skal beholde arbejdspladserne i Europa. Og det kommer til at kræve markante investeringer, både privat og offentligt. I vores energi, i teknologi, i forsvaret, i den grønne omstilling og selvfølgelig i klima. Behovet er så stort, at vi bliver nødt til at se på hele værktøjskassen. Statsstøtte er tilbage og er nødvendigt, og vi må gentænke hele den europæiske økonomi. Det gælder også i Danmark. For vi har altså ikke gennemført reformer, overholdt budgetterne og besluttet, at pensionsalderen løbende skal stige, og nogen vil mene lige vel rigeligt, for at stiltiende og se til, mens andre kontinenter løber med fremtidens vækst og velstand. Vi vil selvfølgelig altid føre en ansvarlig økonomisk politik, men ansvarlighed, det handler altså ikke kun om bundlinjen. Udviklingen skal være socialt retfærdig, også selvom trusselsniveauet nu er højt. Og vi må spørge os selv, vil vi vinde eller tabe arbejdspladser? Vil vi udvikle vores egen industri og vores egen teknologi, eller gøre os afhængige af andre? Og ultimativt, vil vi stå op for den frihed og for den verdensorden, der har skabt rammerne for vores gode og trygge liv? Moskva, Pyongyang og Teheran. 3 hovedstæder, som de færreste har været i, fra 3 lande, som arbejder tættere og tættere sammen imod os. Vi ser det flere og flere steder, men tydeligst i Ukraine. Og ukrainerne, ja, de forsvarer sig tappert, de gør mere, end mange troede overhovedet var muligt. Selvfølgelig først og fremmest mod Rusland, men også mod soldater fra Nordkorea og mod droner fra Iran på europæisk jord. Og i kulissen, ja, der står nu Kina. Uden kinesisk støtte vil Rusland ikke kunne angribe Europa, som de gør. Det står klart nu, håber jeg for alle,
at krigen aldrig kun har handlet om Ukraine. Putin har ikke ofret 100.000 af russiske liv alene for at tage den østlige del af Ukraine. Og Nordkorea og Iran har ikke kastet sig ind i krigen blot for at se Rusland tage en bid af et naboland. Verden er forandret. Og jeg tror desværre ikke, at vi kan vende tilbage til tiden, som den var. Og selvom jeg ønsker mig fred mere end noget andet på den her jord, så må vi stå fast i kampen for vores frihed. Og det gør vi heldigvis i Danmark. Tænk, at vi er en af de befolkninger i verden, der er mest stålsatte i vores støtte til ukrainernes frihedskamp. Det kan vi godt tillade os at være stolte over. Demokratier kan ikke vinde ved at give efter. Og slet ikke ved at give op. Og vi må ikke være naive. Selv hvis Putin han underskriver en fredsaftale med Ukraine, så må vi ikke tro, at han stopper der. At han vil være tilfreds. For Putin og dermed Rusland ønsker ikke fred. Putin ønsker et Europa på russiske præmisser. Og apropos Europa, så er Europa historien om et kontinent, der før har lagt krigen bag sig og skabt verdens bedste lande at være menneske i. Men vores historie er også blodig. Og det sværeste for os mennesker er nok at forstå vores egen tid. Alting virker lettere, når vi ser tilbage på fortiden, og måske sågar, når vi kigger ind i fremtiden. Det er ikke for meget sagt, når jeg nu siger, at vi står i en skæbnestund. Hvis vi giver efter, så taber vi. Det har historien lært os. Og Europa og USA har en grundlæggende fælles interesse i at forsvare den verdensorden, der har sikret fred og velstand. Jeg glæder mig over, at vi i Nordatlanten igennem de seneste år har styrket vores samarbejde mellem Færøerne, Grønland og Danmark. Og jeg glæder mig over, at både EU og NATO i dag er stærkere, end da krigen startede. Men Europa, ja, vi skal kunne mere selv. Og her er jeg helt enig med de seneste mange amerikanske præsidenter, også præsident Trump. Derfor opruster vi. Vi gør det for at undgå krig og for at sikre fred og frihed. Vi udvider værnepligten her i Danmark. Vi afsætter milliarder til at købe luftforsvar, kampkøretøjer og droner og til at styrke vores beredskab. Og det er dyrt, men det bliver dyrere endnu. Vi er nødt til at forberede os på scenarier, vi ikke havde forestillet os for bare ganske få år siden. Beskadigelse af kabler, kritisk infrastruktur, cyberangreb og sabotage. Truslerne har mange former, men uanset hvad der møder os, så skal vi have viljen til at forsvare os, og vi skal have viljen til at vinde. De kommende år, de kommer til at byde på nogle svære beslutninger og nogle hårde prioriteringer. Det kan ikke være anderledes. Og når jeg starter med nytårstale med at ridse alle de her udfordringer op, så er det ikke for at mane et skræmmebillede frem. Tværtimod. Vi skal være realistiske, men aldrig modløse. Vi har før stået over for store udfordringer, og vi har løst dem, og vi har overvundet dem, og det gør vi også den her gang. Når verden den syner dyster, og når bekymringerne står i kø, så er der brug for alt det, der netop gør Danmark til noget særligt. Vores danske værdier. Og vi har garanteret hver især vores egen udgave af, hvad det er, der er de vigtigste værdier. Men mange af os er jo formet af det samme. Så hvad er fællesmængden? Der er selvfølgelig vores tillid. De fleste af os, ja, vi stoler på hinanden. Vi stoler på medierne. Vi stoler på myndighederne. Det kan vi i øvrigt også godt. Der er stadig gadedøre, der får lov til at stå ulåste, og et ord er et ord. Der er vores foreningsliv. Danmarks stærkeste fællesskab. Og det er nok ikke helt løgn, hvad man siger, at når 2 danskere mødes, så drikker vi en øl, og når 3 danskere mødes, så stifter vi en forening. Vi mødes på kryds og tværs af generationer og baggrund. Nogle dyrker sport, andre nørkler med alverdens projekter. Men det hele betyder, at vi kan bryde ensomhedens kæder, og vi får venskaber for livet. Samarbejde og de flade hierarkier, det er også noget særligt dansk. Vi er ganske enkelt gode til at arbejde sammen. Det gør ofte tingene lettere, og det gør hele samfundet rigere. Men fællesskaber, de kan også være bøvlede.
For eksempel, når partier på tværs af den politiske midte går sammen i en regering. Men i en så urolig verden, så er det måske ikke så dumt, at vi også kan finde ud af at arbejde sammen på Christiansborg. Så er der vores tørre og underspillede humor. Det må også være en særlig dansk værdi. Tænk på de gange, hvor vi vælger at grine af os selv, i stedet for at blive sure eller fornærmede. Hvor vi ikke er selvhøjtidelige, og hvor vi kan trække på skulderen af hverdagens konflikter eller en irriterende vane hos vores nabo. Sidste år der mistede vi 2 af dem, der fik os alle sammen til at grine. Ulf Pilgaard, som bragte samfundssatiren til et forrygende niveau, og Erik Clausen, der udfordrede os med gøjlerens flab. Mange husker ham nok især fra Midt om natten. En af sangene fra den film er blevet sunget meget flittigt til konfirmationer igennem mange år, og jeg tror, I kender den. Hvis nogen siger, at det hele går af helvede til, så tro dem ikke. Det har altid været sådan, og det bliver det nok ved med, tror I ikke. Det er selvfølgelig sangen om Susan Himmelblå, og det er en sang, der vækker genklang den dag i dag. Jeg ved, at vi kan håndtere også morgendagens udfordringer, men det kommer til at kræve meget af os. Men holder vi fast i vores værdier, så er det danske fundament stærkt. Tillid, forpligtende fællesskaber, humor og samarbejde, og et par mere. Handlekraft og selvfølgelig vores velfærdssamfund. Vi danskere er ikke sådan nogen, der læner os tilbage og venter. Vi er mere vant til at gøre noget ved tingene og handle. Der er smeden i produktionshallen, som opdager en fejl i maskineriet, finder løsningen, som ingen før ham har tænkt på. Der er borgerne i den lille landsby, der går sammen om at redde den lokale købmandsbutik, køber anparter, søger fonde, så købmanden fortsat kan holde åbent. Det er handlekraften, der gør os stærke. Som Mads Pedersen han sagde for et par år siden, da han vandt VM i landevejscykling. På en rute som i går har det åbenbart båret frugt og træne i lortevejr. Og han har ret. Solen den skinner ikke hele tiden. Det gør den ikke i vores liv, og det gør den heller ikke på himlen. Og derfor har vi brug for et stærkt velfærdssamfund med fri og lige adgang. Og jo, velfærden har været udfordret i de senere år. Først kom corona, så kom krigen, og så kom inflationen. Vi har meget at rette op på, og vi er i gang. Sygeplejerskerne vender tilbage, og ventetiderne falder flere steder. Jer, der går og drømmer om at blive forældre, har fået ret til mere hjælp. De mindste børn har fået flere voksne omkring sig i vuggestuer og børnehaver. Vi er i gang med at skabe en helt ny ungdomsuddannelse, og vores ældre medborgere kan se frem til både noget mere tid og noget mere nærvær i ældreplejen. I det nye år, der vil vi fortsætte med at styrke velfærden og gøre noget mere for dem af jer, der har det allersværest. Alle børn har ret til en god barndom, og jeg vil gerne igen slå et slag for, at børnene bruger mindre tid på skærmen og telefonen, og mere tid på at lege og være sammen med deres venner eller os voksne. Vi skal have ventetiderne i psykiatrien ned, og vi skal have mere værdighed ind i socialpolitikken for de allermest socialt udsatte. Og dig, der er sygemeldt fra jobbet, du skal behandles med ordentlighed og respekt. Derfor vil vi ændre beskæftigelsessystemet og nedlægge jobcentrene. Vi vil sætte hårdere og mere konsekvent ind over for den personfarlige kriminalitet. Den grove vold og de umotiverede overfald. Det gør vi for ofrenes skyld, og vi gør det for samfundets sammenhængskraft. Og hvis du bliver dømt for alvorlig kriminalitet, det kan være bande, det kan være rocker, det kan være narkokriminalitet, så skal du selvfølgelig ikke have de samme rettigheder som os andre. Derfor mener vi, at førtidspensionen skal tages fra dig. Det handler om ret og pligt. Vi er i en ny tid. Jeg tror desværre, at de kommende år kommer til at byde på flere trusler mod vores land og mod vores levevis. Oprustning for at undgå krig er i mine øjne uomgængeligt. Men lad os gøre det på den danske måde. Lad os gøre det med social retfærdighed og med vores stærke værdier i behold. Så kommer det hele ikke til at gå af helvede til. Godt nytår.